Og Busk Andersen, vil du ikke være sød at læse en af de fine bøger, du har lavet? Tak. Jo jo, det er så okay. Fordi hvis man ikke kan sælge sine bøger, så bliver man jo nødt til ligesom at læse dem op. Så jeg har en lyd på. Ganske gratis. Den kan ikke låne på biblioteket. Nå, det er jo en bog, der er udgivet for mange år siden. Måske 10. Og den starter sådan her, så jeg sætter jer til rette og måske finder en kop kaffe, gå på toilettet eller hvad I har lyst til. Nu bliver det spændende. Forover. Hvad ligger der bag billederne i det univers, som jeg lever? Min inspiration ligger typisk i den manglende moral, den manglende ydmyghed, den manglende vilje til at ville, kærlighedens enorme kraft og seksualitet, som frugt af denne. Samt frugten af den. Hvorfor skrive og udgive dette? For at give svar til mig selv og for dem, der interesserer sig for min kreativitet. Jeg har levet 4 år som kunstner. Det var dengang. Uden økonomisk tilskud af nogen art. Flot. Og den dag, hvor alt er fryd og gammel, tror jeg ikke, jeg prøver at bidrage med noget med mine penselstrøg. Eller penselstrøg. Eller spartelsprøg. Ja. Nå, men seriøst tak for dig, som støttede mig. Ingen kunder, ingen forretning. Husk, i billeder og ord er et skrevet drama, fiktivt selvfølgelig, men også en skov, hvor jeg finder brændet til min brændeovn. Take care, it's a jungle out there. Indgangsvinkel. Den rå maling er mit instrument til at spille min melodi, min pen til at skrive mit digt. Min mund til at fortælle min historie. Min linse til at fotografere på det erotiske, det smukke, det glemte, det ligegyldige. Det udsagte svineriet under tæppen eller huden i en persons indre baghave. Et maleri eller værk, alt efter snopeffekt, har en overflade, et lag eller flere. Malet for at bruge maling eller for at være isbergets top og være top af en bund. En bund, du måske ikke ser, har set eller vil se. Eller ikke ønsker at se, men kun bruge toppen som en isterning, der stille tør. Men pas på, i eventyrets verden er kejserens nye klæder lige så meget værd som kraven, der bliver kogt suppe på i klodshals. En kat kan være hund på et billede. Det er så let at flyve med vinger. Malingen flyder, og så er det færdigt. Nej, du kan se sådan en dejlig billede, der er sådan en fin mås også. Ja, I skal også med. Nå. Okay, så starter vi det store drama af Busk i ordbilleder. Det er en lille bog med store ord, en morale, en sort skygge, der også brydes af lysstrejf og omvendt. Den er tænkt, den er gjort. Det er måske noget lort, men fuck. Det må du fortrænge lige så længe du kan det, eller blot plante et ord i dit sind. Det vil give mig lidt vind i min slidte sejl, som har båret mig 37 år frem og tilbage i dette liv. 37? Ja, okay. Og det er 47 dage, så det er faktisk 10 år. Hold kæft, hvor der holder dig godt, mand. Ingen rynker, ingen skaldede pletter i frisyren, eller noget som helst. Hammerne flot. Nå. Ordet er rent, så kynisk, så katastrofalt rammende. Både det sagte, men nok mest det skrevne. Det er så direkte, hvor jeg altid i mine billeder næsten må male med blod for at gøre det uhyggeligt, og male med min seksualitet for at gøre dem erotiske. Ja, skabe og ødelagte det skabte eller potentialet i alt. Men hvad er ord uden mening? Hvad er tomme ord? Og hvor stort er det ikke, at 3 ord, der er hver for sig, er ord, men når det bindes i en sætning, skaber alt for afsenderen og modtageren. Jeg elsker dig. Det er jo fantastisk. Ord, der kan blive til eventyr. Eventyr, der giver store og små. Ord, der bliver til livsstyrke. Livstro til religion. Der er styrker. Styrker ved at slå ihjel. Styrker ved at blive gjort til martyr. Det er så stærkt måske. Alt for stærkt. Men det siger jo alt om ord. Ord er større end selve handlingen. Og mennesker har behov for disse ord, for at kunne blive som det beskrevne. Helten, den frygtløse, den selvstændige, den så alt for bevidste og perfekte mand, den frække mand, der kan tryllebinde enhver kvindes skød og lade det løbe evigt og skamfuldt. Og så pervers befriende, i hvert fald for hende selv, eller for hendes veninde, eller veninde, eller begge to på samme gang. Og alle disse ord, som kan være ord af handlingsmand, og stor respekt for det, respekt for ord,
for at ord kun er såsædens udbytte, men pinligt, hvis ord kun er ord og dermed tomme. Hvad er display i forhold til indhold? Okay, hvis fokus kun er display, men smag for saten der på vinen, i stedet for at falde på røven over flasken, marken eller slottet eller prinsen, der afledte den. Denne flaske, som nu står proppet op på Piet Hein-bordet, må så grueligt meget igennem, for den har ingen ører. Men den skal høre det hele alligevel. Det er jo bare, og den er jo bare son of a bitch. Og hvis den var søn af H.C. Andersen eller Van Gogh, er han jo søn af hele verden. Og måske den grimme ælling, som blev til Klodsands. Ja, vi købte vin i Nice til kun 200 franc. Det var sådan dejlig ferie. Har I været der? Eller var det måske bedre, at jeg havde spurgt, om I havde gået en tur i den smukke skov, hvor træerne smiler til, og følelsen af at være i natur, i den natur, som skabte os, er en stor del af os, stadig kan virke så ufuldendt opdaget og nyt, så sindsafklarende og hjælpende. Eller skulle jeg have spurgt om kærligheden? Kærligheden blandt disse to par, spurgt om den stadigvæk er blodrød, spurgt om den enorme kraft kunne gøre dem udmyge endnu, trods jeg vidste, at manden havde flørtet med utroskab. Skulle jeg have spurgt ind til, hvor langt den perverse grænse går fra den blodrøde kærlighed, men vi kender den jo alle, denne erotiske fantasi, denne frække, vibrerende fantasi, der bare i driften melder sig så klart og tydeligt, at fantasien næsten gennemføres. Gennemføres med risiko for aflivelse af den blodrøde kærlighed og til blodrøde kærlighed til følge. Nå, back to basics, hvor de smukke, bløde og våde kys bliver til kærlighedens orgasme, som så stor og stærk manifesterer sig i de små kroppe bagefter. Uha, her bliver ordet til selve handlingen, og hvilken handling. Men på Piet Hein-bordet står vinen. Stadig, jamen vi lever der kun én gang. Skal vi ikke have svingerklubber og den tredje med? Hvad er der galt i at spise æblerne i paradisets have? Hvad? Have, det var jo kun bibler og nogle ord. Ja. Voldtag dit eget liv. Ødelæg enhver moral, for du fortjener virkelig at blive fætteret i hoved og røv. Du er Gud selv, og du skal ikke mangle noget. Du er så dygtig og smuk og så magtfuld. Dine vinger bliver aldrig for store. Så misbrug da din datter også. Jeg tror da i øvrigt, hun har sat pris på det. Fuck dig. Kan du ikke sige andet, herr Busk? Nej, ikke når min sjæl har afleveret dette ord i min mund. Nu fældes der tårer ved bordet. Har jeg været for hård igen? Er jeg blevet stødt over manglende moral eller små børn, som opvokser sig så store, at de sparker far over benet og kræver hans totale opmærksomhed i diskussionsklimaks? Sorry for dig, her vinflaske. Gem dig bag din store etikette. Den er nok dekoreret af en stor kunstner med stort K. Jeg kræver nu min suverænitet, dum som jeg er, set med andres øjne. Tror jeg inderst inde, at jeg ved, at det der er balancen om at vinde og tabe det hele, men man, jeg forhandler jo ikke med terrorister, og Busk, gå mod dit mål, om du så med når afslutning før dette. Tak, forfatter af Bibelen. Det eneste, jeg ønsker, er respekt og ydmyghed for store og små. Er det for meget forlangt? Ja, måske har mine egne børn også fældt tårer på denne konto. Ja. Men hvad nu med disse børn? De vil jo gerne have, og det får de jo også. Men at love dem, at træerne vokser ind i himlen, det er skam at love. Mest for deres skyld. Jeg ønsker ikke tilgivelse, men forståelse af, at man som menneske altid skal gøre det bedste. Mere end det er at love mere, end man kan holde. Kære barn, sæt pris på det, du har og får, og fokuser på det i stedet for fuglene på taget. Og kære par ved Piet Hein-bordet, se hinanden i øjnene og se jeres børn i øjnene. Manglende nærvær af den rigtige slags skaber altid søgende børn, der er skrig kun for at stille deres sult og opmærksomhed, især når faderen er en stor kunstner. Fuck dig, Busk. Nå, kære vinflaske, hørte du, nu er festen slut, og børnene ikke ønsker at se nyhederne, så skal forældrene heller ikke. Kære vinflaske, har du det også sådan i de mørke kældre, hvor I ligger tæt og trængt blandt jeres brødre? Eller har du oplevet dit sidemands svigt, da hans ego overvandt sin broderfølelse? Eller har du med dyb respekt set dine forældre pille små glasblinder ud af hinandens bare flasketær? Og har du i øvrigt oplevet din kæreste skar halsen over på dig og skåle med din familie efterfølgende? Ja, det tror jeg, du har, for jeg kan se, at du har blod på bordet.
Du græder, men du har kamufleret det så godt, at andre bare tror, det er spildt vin. Hvad? Tom Hanks' Castaway? Nej, nej, Wilson. Den har du ikke set. Eller nævn ikke, hvad tidevand kan bringe eller gøre. For det skaber virkelig håb. Håb om, at min munds forfærdelige ord kan blive lyttet til forstående. Don't believe a word, because words can tell lies, thin Lise. Farvel og tak for i aften. Jeg kender allerede dommen. Fuck den idiot, bare fordi han er kunst og tror, at han er blevet helt fantastisk. Jeg er jo brækker mig over, hans spiller, skat. Slap nu af, han var fuld. Nej, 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 jeg var ikke fuld. Men forvent ikke for mig at høre rygklapperi og tidsstjælende skønlitteratur. Tag mig for, hvem jeg er, eller undgå mig. Hvad siger I så? Flotte, flotte billeder. Hold da op. Nå, hvorfor alt den ballade? I øvrigt var det her drama så et drama i en fest, hvor jeg sidder ved et bord og diskuterer på kryds og tværs. Som for ham, der redigerede den, sagde, der er sgu nok gået for meget rødvin i Henrik Puske. Det har jeg jo nok også ret i. Nå, hvorfor alt denne ballade? Hvorfor al den energi? Hvorfor ikke bare spille teater? Nej, nej, nej. Jeg ønsker ultimativ ærlighed hver sekund. Jeg ønsker at fortælle enhver prinsesse om hendes ært, inklusive sig selv. Kære prinsesse, erkend dig, at madrassen er langt større end den lille ært, der skaber dig så alvorlige lidelser for dig. Ja, du bliver ældre, dit skin bliver rynket, og dit hår bliver gråt, og mit falder af. Erkend dig, kunsten ved livet er da at blive gammel og se andre farver på andres sjæl. Det homogene er sgu da ens og ens forme. Og at spejle sig i dag, er der også at se forskellen og blive trigget af forskellen. Ellers så var der jo ikke mulatter til stede. I øvrigt så har jeg lige fået to dejlige børn her, som med min elskede Kirsten fra. Jeg kommer fra Korea, så jeg lever det op til min egen ord i hvert fald. Elsk da forskellen, elsk da tiden, elsk da kontrasten, elsk da din mand, for den han er i stedet for at gøre ham til din mor eller veninde. Husk det. Kære kvinde, se da det maskuline, dyrk det, elsk ham da for at kunne se verden med hans øjne, elsk da ham for hans manglende evne til at være feminin, og kæreste, elsk da de børn, der kommer fra en anden verden end din, de er født med deres omgivelser og livssyn og smerte. Sæt da et lille plaster på, i stedet for at salte de blødende sår, og kære mand, elsk da din kvindes lår, bemærk det søgte rim. Elsk hende for hvad hun har bragt dig, og skabt dig, fortræng dig ikke hendes hængende bryster, der så smukt har været din børns livsnerve. Elsk din kvinde, ubegrænset, hvis hendes moral og dyd ellers er til det. Erkend, at du må dele med andre, og at din personlighed ikke havde evnen til at skille mellem godt og dårligt. Men hallo, du valgte forkert, eller måske rigtigt, og gav alle grunde til afstand og manglende behovsdækkelse. Men kære mand, find dig en kvinde i flade sko. Hun spørger ikke, hvor jeg skal bo. Eller syng den der, kommer pige med og spor mig. Der kommer en tid ind, pige, og spor vogn til. Kære elskede par, I der stadigvæk er sammen. Ja, jer der stadigvæk har jeres jomfruelige familie til sammen. Tro ikke, at venindens græs er grønnere, selvom hun er din bedste veninde, og hun siger det. Se på, hvad du har. Troen kan flytte bjerge, og det gør den. Men kun når du har den. At nedkoge et forholds mange års store oplevelser til surt pis er mere fortrængende end givende. Tak for, at du har købt eller fået foræret denne bog, blad, eller måske bare læser den, og nu hører du den i øvrigt. Det er gratis. Bare måske koste penge at tænde for computeren og bruge det strøm. Nå, men tak er kun et fattigt ord, og jeg ønsker ikke at ændre dit liv, men kun at tjene 20 kroner på denne bog, eller tjavse blad. Jeg er fuldendt økonom og ser kun mit liv som en økonomisk søjle, der er ligefrem proportional med en positiv udvikling. Jeg maler kun for at tjene penge på det og intet andet. Ja, jo, måske og gør mig selv interessant og manifestere mig i alle mine venner og deres koner og deres børn. Og dog, og måske er der en anden grund. Men husk på, at Klodsand han fik prinsessen, fordi han fulgte sit hjerte. Han spurgte ikke til råds. Han ville bestige bjerget for viljens skyld. Han så det gode i alt. Han kunne skabe af intet. Og hvad kan konkurrere med
Det er en selvoptaget narrebrev, der blev født smuk og forblev smuk. Nej da, karakterer meget, meget mere værd en karikatur. Så står der her, at billederne de er et udpluk af nogle malerier. Og tak og på gensyn. Tak, kære Wien. Jeg håber ikke, Piet Hein vender sig i sin grav over, du har spildt det borgerlige vidunder, eller dine avler bortviser dig fra de hvileløse flaskekontainer. Så har jeg gjort det grin med nogle bryllupsønsker, hvor man skriver her, Piet Hein bor, Arne Jacobsen stol, trip, trap, serveringsbak, Stelsenkande, Rostalkniv og global, og bla bla bla, og Grand Gry flaskeåbner, det skal der sgu også til. Så kommer der lige til afslutningsvis, der er jeg faktisk allerede i gang med at skrive digte. Kan jo det hele. Nå, er du klar? Find lige en serviet, det bliver fandme godt nok trist der. En tåre på din kind. Hvad sker der i dit sind? Et smil fra din mund. Åh, den smukke morgenstund. En, to, mange. Min stolthed dækker mit svind og fylder mit sind. Som en kriger går du i kamp med dit hjerte som svær og din kærlighed som spyd. Du bløder, du er ramt, men ingen kan tage dine våben, og i morgen er du sejren. For der står modtageren, og dine våben bliver til håbet. Alle er vi borte. Alle er vi tætte, alle er vi ens, alle er vi forskellige, alle er vi en og til tider kun to. Det lille barn er grædende, det er smilende, det er lene, det er så bedårende og så frarøvende, det er så smukt, det er så varmt, og det lille barn bliver aldrig større. Du bløder i mit hjerte, du mærker mit begær, du flyder i mit blod, jeg lister, jeg mister lidt af mig selv, men får så meget af dig. Som en dråbe vand fryser du til is. Du bliver så smuk i din krystal, men også så kold i min hånd. Han var så træt mod lyset, han gik, men mørket han så. Skyggen fik magten, og solen gik ned. Et efterår blev til vinter, for at forblive koldt. Åh, det var en hård tid. Nå. Han var så frisk mod havet, han gik, fandt sit varme vand og fisken, han fik. En sommer blev til, og fik aldrig sneen at mærke. Hun gik, der blev så stille. Han blev så træt. Freden gav ham nye hænder og modet nye ben. Afskeden blev så velkommen. De smukke øjne, de lyser måske kun for dig. Du ved det ikke, men måske er de så blændende, at de mister sin glans. At dø ærligt og naivt er større end livet i utro. Hvad var vand, hvis det ikke var rent? Et savn er smukt, et savn er så sundt og smukt, og så stolt og ædelt, at savnet er større end det savnede. En tid, der gik, det var så stort og smukt, og måske så lille og grimt, men med tiden kender du tiden. En strejfe af sol, en dråbe af blod, en dag af håb, en dag af mildt mod, et liv af smerte, mens livet er af lykke. Det kolde vand, det mørke sind, den varme sol, der vokser mod, de små krige, de store sejre, at finde sin vej, at finde sit liv. Det var den meget kryptisk og svært læseligt, som han sagde, har sgu nok ret i. Der er gået meget rødvin i det, men spændt på selv at høre, om jeg kan forstå, hvad fanden jeg selv har sagt. Det afsluttende babybusk, Andersen, skal komme herfra. Goddag, hvor er du? Hallo, hej. Ja, ja. Det var Busk i ord og billeder. Og det næste bog, jeg vil læse, bliver... Lille, lille dreng, hvem er du? Jeg tror, det er Busk Andersen. Åh, oh, flotte forside. Smukt. Den her hedder Henrik Busk Andersen, 1967. Den kommer, men jeg skal sgu lige have noget kaffe. Okay, stay cool.